Det må det være. Den er 19. Der er starten gået. Hvem går først? Det skal Jo, Gonzo for vores skal starte først. Ja, og så skal han er den mindste på vores dag. Og så skal Skankappen, og så skal vi, og så skal Jørgen. Og så kommer John. Og så skal jeg på lille bane, så skal Granat starte først, og så Balladen, og så Lars Åkersen. Er det en ny investering? Ja, det var I at købe. Det var i Japan der. Kan man ikke se, været inde og se på hjemmesiden? Der er jo lagt film op nu på bloggen og det hele. Jeg vil tro. Og Jensen er hjemme fra Japan. Konnichiwa, Jensen. Kan du se sushi? Jeg kan se Leo. Vi kan se det trekantede hår. Ja. Du kan se Leo, du. Vi kan se. Har vi Gonzo? Og det er en op- og ledbane i dag. Nej, det er det ikke. Det er ikke op- og led, hvad hedder det? En trekantbane med en med forskudsstart. Så har vi Skankappen her foran. De skal have høvd i dag. De skal have bare. Kommer, hvad hedder det? Vildmand og Company. Vildmand og Company her. Yay! Hvad siger han?